Kære Jan, stort tillykke med de 80 år her med en hilsen fra Times Square, som jo var tusindvis af biler, en masse gader, men som nu er et af verdens flotteste eksempler på, at dine tanker med byer for mennesker skaber forandringer. Det der med at gøre det en lille smule sværere at være bilist, skabe nye rammer, som gør, at de gående, cyklerne kan være her, skabe nogle byrum, som ikke eksisterede før, fordi det kun var veje. Det er fantastisk at stå her. Det er fantastisk at sende en hilsen til dig for det gode samarbejde mellem dig og Realdania. Det, at en dansk arkitekt som dig har sat fodaftryk på København, men også på resten af verden, er bare helt fantastisk. Så stort tillykke med den nye bog. Stort tillykke med de 80 år, og her en hilsen fra dejlige New York og Times Square, som jo nærmest er Jan Geels plads. Stort tillykke.